det Daniel VK. Ja, med min blog, fordi jeg har lyst til at blogge. Jeg ved ikke hvorfor. Men, ja, hvad skal jeg... Det er dejligt at være ude på. Jeg skal se i skole her om lidt. Altså, det er bare kedeligt, det er voldt kedeligt. Trods alt, jeg skal kun i skole i en time. En time sådan set er 3 kvarter. Altså en skoletime. Men jeg er i gang med at lave en ny intro til en, hvor at, ja, han tænkte lidt lige på, om jeg skulle lave en, og så fik jeg penge for det. Han tror det var 75 kroner, bare for en intro. Ja, hvad fanden. Ja, det kan jeg lige få lov til at se. Men den intro jeg er i gang med. Og det var bare starten af den. Ja. Men jeg kommer til at lave nok flere vlogs. Ej, det er godt til. Ja. Men jeg kommer til at lave flere. Det gør man vel, når man er blogger. Men næste gang vil der komme, hvor I kan spørge om alt. Det er nok ikke lige, at jeg svarer på dem alle sammen, men jeg kan da prøve. Men tak for at I så med. Gå ned og like og kommenter gerne og del, hvis I har lyst. Så I skal ikke, men jeg selv. Men så vil jeg smutte i skole. Apologies, he'll never see